Hej mor. Hej. Vi skal til Zoologisk Have. Ja, vi er på vej til Zoologisk Have. Og ja, må jeg sige, hvad jeg får med i madpakken? Oh, det er godt. Hej. Jeg har fået kødpølse og en spejepølse med mor. Okay. Hej, Zoologisk Have. Skal du til Zoologisk Have? Ja. Glæder du dig? Ja. Og så passer vi. Glæder du dig? Ja, vi passede en hund. Jeg glæder mig. Ja. Selvfølgelig gør det. Vi passede en hund i weekenden. Ja, det gjorde vi. Som Laura legede med. Æbe. Ja, skulle du ind og se elefanter? Ja. Jeg skulle se aber. Og far, prøv at smide til videoen, far. Prøv at smide til videoen. Så vi optager, når vi kommer derind af. Så I må have det. Og husk at abonnere, det er gratis. Det kan hjælpe os rigtig meget.